Ida, hvordan kom du i gang med grade? Det var til en fløjteafslutning, hvor min lærer sagde, at der var noget, der hed grade, og så sagde jeg, at jeg ville tage det. Hvor gammel var du dengang? Jeg var 9-10 år, tror jeg. Hvordan forberedte du dig så på din første grade? Jeg øvede mig rigtig, rigtig meget, og ja. Jamen, hvor meget øvede du dig? Jeg øvede mig ikke så meget i gangen, men det var sådan 5 minutter et par gange om dagen, og det hjalp rigtig meget. Hvor mange grades har du så taget nu? Jeg har taget grade 1, 2 og 3. Hvordan var det at gå til selve grade-testen? Det var... Man var lidt nervøs, men så når man først var derinde, så gik det fint nok. Så vil du fortsætte med det? Ja, det vil jeg. Får du mere lyst til at øve dig, når du skal forberede dig til en grade-test, end hvis du ikke gik til grade? Ja, det tror jeg vil gøre, fordi det betyder meget for en at få gode karakterer.